Står vi her til dagens næste interview med 2 nye svømmer. Hvad hedder I? Hej, jeg hedder Magnus. Hvor svømmer du hen? Jeg svømmer i vat på Elite. Hvad med siden af? Jeg hedder Karoline, og jeg svømmer i vat på 2. På 2? Ja. Og du er med her på træningslejr? Ja. Yes. Hvad har I lavet af spændende ting, der I har haft til fribas her til aften? Jo? Ja, vi har været ude og spille paintball. Ude at spille paintball? Hvad synes I om det? Det er sjovt. Ja. Du synes også, det var sjovt, Karoline? Ja. Og Troldbus? Ja, jeg synes også, det var sjovt. Så jeg gjorde lidt nasse gang. Det var sjovt. Og det var noget med alle pigerne var med også? Ja. Det var sgu meget sejt. Ja. Men der var også nogen, som hellere ville have været til den der massage noget. Der var nogen, der hellere ville have været til tyrkisk bad. Ja. Nå. Men de fleste lød som om, de var glade for, de havde prøvet det i hvert fald. Og de fleste synes, det har været sjovt. Drengene synes, det har været rigtig sjovt. Ja. Specielt da vi splittede op til sidst. Ja. Det gider vi ikke snakke om. Når nu I har haft fribas her til aften, er I så helt friske og veludhvilet? Ja. Ja? Det er Troldbus. Ja, jeg synes godt stadig, at jeg kan være sådan lidt træt om morgenen. Men jeg synes, det hjælper meget med sådan en fripas. Det var også lidt hårdt at spille paintball, Ja, ikke? helt færdig i benene. Men alligevel, så er det klar til at komme tidlig i seng, eller slappe af på værelset og se nogle film. Der er ikke så lang tid tilbage. Håber vi på noget sol, så vi lige kan nå de sidste solskinstimer i poolen, og en god badedragt, der er en briller i ansigtet. Ja. Det håber vi på. Skal vi lige filme ud her, så vi kan se det flotte hotel. Hernede i lobbyen, hvor der sidder mennesker og drikker kaffe. Det er oftest tyskere. Så skal det hele vejen op her. Synes I, det er et flot hotel? Jo, det er stort. Det er stort. Jeg er glad for at være her. Ja. Får I set noget? Mest poolen? Ja, poolen og så området. Nu har jeg også været her i hvert fald. Ja, okay. Jamen der er Karoline. Får du set lidt af Tyrkiet? Ja. I var i Bazaar i dag, var I ikke? Eller I ude at handle? Vi var ude at shoppe. Ja. Var det godt? Ja. Der var lidt at kigge på. Ja. Det var godt. Så siger vi tak for i dag. Tak.